Velkommen til studiet. Vi vil gerne lige interviewe jer, fordi at I netop er fra det senmoderne samfund af. Benny og Mads. Jeg vil gerne høre, hvordan var jeres opdragelse? Er det mig, der spørger? Begge dele. I må gerne begge to svare. Jeg vil gerne have, når du tiltaler mig, eller stiller mig et spørgsmål, og de siger mit navn, så er sikker på det. Ja, vi skal bare svare. Okay. I må også svare på munden. Ja. På bunden? På munden af hinanden. Okay. Du starter. Jamen, vores opdragelse, det var jo... Din opdragelse. Min. Ja, du har bare opdraget helt anderledes. Ja. Jamen, det var en hård opdragelse. Det var Strækken. strækker. Hjemme kl. 6. Op Om morgenen. Ja, op kl. 6 Om morgenen. Ja. Og så fik vi tæsk. Masser af tæsk. Med spansk rør. Ja. Så det kan man sige, det var ikke en senmoderne opdragelse. Vi havde en... Sekundær. Nej, en... En hvad hedder- senior. Nej, det er et postmoderne samfund. Okay. Au, hvad? Det havde du ikke forventet. Nej. Nej, far. Hvordan var jeres ungdom? Der var vi unge. Ja, Vi er stadigvæk en del af vores ungdom. Ja, det synes jeg også. Det synes du er det flabeste spørgsmål. Ja. Dengang I var yngre. Ja, men der spillede jeg en masse fodbold og badminton. Jeg spillede fodbold og badminton. Ja. Og sammen med kammerater. Ja. Lege med Lego-borg. Spille Playstation. Spille fodbold. Badminton. Køling. Ja. Hvad var det vigtigste for jer? Uddannelse, arbejde, familie eller traditioner? Der må jeg sige nej til uddannelse. Ja, der vil jeg sige ja til traditioner. Og nej til arbejde. Ja til familie. Familie og traditioner, ja. Det er jo meningen, I skal sige uddannelse, for helvede. Det var det jo ikke, jo. Åh gud, okay. Hvordan var reglerne i skolen? Det ved jeg ikke. Jeg var det næsten aldrig. Ej, reglerne, det var sådan, at laver man ballade, så blev man sendt ude på døren. Var det rigtig slemt, så var det op på kontoret. Jeg vil en kommentar. Det er det samme. Og hvis man ikke lavede sin lektier, så fik ens forældre det at vide. Sådan en gang imellem. Ja, fik man havde sådan en lille kontaktbog, Ja. som blev skrevet i. Og så skulle man holde kæft, når læreren sagde noget. Ræk hånden op, hvis man skulle spørge om noget. Så havde vi sang. Morgensang, ja. Nej, sangtimer. Ja, det havde vi også. Men, ja. Vi havde også i jul nogle gange morgensang, hvor vi sang julesang. Og så havde vi så med kalender, pakkekalender. Ja, hvordan ser I ungdom i dag så? Svag. Forkælet, svag. Udulig. For meget, sidder for meget ned og spiller for meget computer i stedet for at ude og klatre i træer, som vi andre var. Slås. Slås.